Okay. Det I skal se nu, det er ikke noget rart syn. Det er et syn af dyremishandling af en karakter, der er fuldstændig uacceptabel. De her stakkels grise, de er stoppet ind i den her vogn i 2 etager. Ventilationen er ikke slået til. Nogle af dem ryster. Jeg ved ikke hvorfor. Det er simpelthen, jeg kan mærke angsten. Jeg kan simpelthen mærke angsten indeni. Det er helt forfærdeligt det her. Det skal bare stoppes så hurtigt som muligt. Jeg forstår ikke det her, det er lovligt. Prøv at se hvordan den står der. Alle grisene har slagmærker og rifter. Alle grisene lider. Hej lille gris. Det er helt forfærdeligt det der, mand. Jeg har aldrig set dem på den måde før. Så mange stoppet ind i en container. Ja, der er både ovenpå, du kan se dem deroppe. Fuldstændig. Og du kan se, de har bare alle sammen rifter og slagmærker. Det er meget dårlig kvalitet kød. Jeg har tænkt mig at sende den her video til politikerne. Til politikerne. Det er de eneste, der gør noget ved det. Så vil jeg, sådan som jeg ser det. Jeg tror, det bliver en overkamp. Ja, fordi det er svinebønderne, der sidder og styrer politikerne. Og det er, ja. Men vi skal bare have det frem, altså. Hvis folk de ikke køber det her kød, så er der blevet ikke produceret mere. Hvis folk vidste, hvordan grisene de har det, så er der ikke nogen, der spiste det. Afslører, at det er meget varmt. Det er meget varmt inde i det, jeg stakker mig rundt med. Prøv at se deres øjne. Prøv at se, hvordan de er fuldstændig sønderslået. Det ser ud til, at der er lidt mere plads ovenpå, så det skal ikke så meget op.